Dagens podcast i dag er en lille smule speciel. Det er nemlig klientfokus, og jeg har inviteret en af mine super seje klienter igennem snart meget lang tid. Mette er kommet ind i studiet i dag for at tale lidt om hendes vægttabsrejse og hendes liv til daglig, hvad der har været udfordringer undervejs, og hvad hun har lært, og hvad hun kan tage med videre. Så jeg vil gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen til dagens podcast, og jeg håber, I ser frem til at høre lidt om Mette. Hej Mette. Hej. Velkommen til. Tak. Jeg er super glad for, at du har lyst til at komme. Jeg er også super glad for at være. Jeg drejer, jeg drejer lidt din mikrofon lidt, for okay. så, så kan folk langt bedre høre dig. Det, ah. det, tror, jeg. tror jeg. Jeg er faktisk tak. ikke sikker, men jeg tror det. Er det rigtigt, der er du? Okay, godt nok. Ja, det Jamen uh, Mette, jeg er glad for, at du har lyst til at komme ind og være med i dag. Det, uh, det er en lang rejse, du og jeg har haft os indtil videre meget lang. Ja. Mm. Kan du ikke for det med at jeg ikke lige ved hvem du er. Så mm. så, så tager vi lige sådan en indledningsvis det som jeg gør med alle andre, så laver vi laver en hvem er Mette. Så så hvem er du med det? Ja, men altså jeg er jo øh, en 37-årig enlig mor øh, til en dreng på 12 med down syndrom. Vi bor i Rødovre i vores egen lille lejlighed øh, ja. Jeg arbejder som øh, Ejenskabsassistent, øh, fuld tid, og ja, så har vi bare... I bare ja. Vi bare også. <laughs> må, må, jeg, høre dig, den her vægttabsrejse du bevæger dig ud på, hvor meget var det, du vejede til at starte med? Altså inden du gik i gang med sin, inden du sagde, nu, nu er det nok. Hvad, hvor meget vejede du der? Jamen der vejede jeg vel, ja, de der 110. Ja, 110 ja. kilo. 110 kilo. Hvor meget ja. er du vejer nu? 64, fra 110 til 64,9. Ja. Der er du, vi skal have sådan en klapsalve. Kan vi ikke lige få det? Har, har vi, den, har, vi, den klar, har vi den, klar? den var der. Den får vi lige. Ja, den fortjener en klapsalve. Det er helt sikkert. Det er sagt mig også et stort vægttab. Det er ret vildt, ja. Hvad var det, der udløste for dig, da du stod 110 kilo tung og mm -hmm. tænkte, hell no. Hvad, hvordan, hvordan når du dertil? Altså for det første, hvordan, hvordan når du til de 110 kilo? Har der, har der været sket noget, der har bevirket, at du har spist? Har det været, eller har det bare været sådan, at en dag har taget en dag af gangen? Det giver ikke nogen mening, det jeg siger du. Ikke nu. rigtigt, men øhm, altså, jeg tror bare, at jeg ved, hvad du mener. Ja, okay. <laughs> øhm, jamen altså, jeg tror bare, øhm, jeg har faktisk altid været sådan lidt overvægtig. Øhm, ikke, ikke af, du ved, af fedt, men jeg har altid været, jeg har altid været en stor pige, og har altid mm. været... Øh, jeg så godt kunne lige med og alle de der ting og jeg tror bare at så kommer man igennem med teenageren, teenagerne teenage der, du og ved byturene og alle de der og så stopper det. Og hvad skal man så? Ja. Yeah. Så skal man jo ikke. Så får man børn og så ryger der lige nogle kilo der. Så altså lige efter teenagerne så får man børn. Ja, jeg fik jo jeg fik jo ja. <laughs> ja det var nærmest. Jeg fik jo Kasper, da han var der var 25. Ja, okay. Så, så altså det var byturene. Børn. Ja, så det var faktisk lidt en en sådan en segway, sådan en overgang fra fra bytorskilo til graviditetskilo. Yeah, ja. Ja, okay. det kan man godt sige. Og hvor ja. og hvor stoppede det så for dig? Hvor tænkte du nu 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 er det nok? Og og hvad var det ligesom der bevirkede? Du må have rendt rundt med nogle tanker, der må have været nogle utilfredsheder, der må have været et eller andet der gik der på. Ellers så går man jo ikke i gang med et vægtsav tænker jeg. Altså faktisk så øhm, jeg var jo bare altså jeg var bare virkelig træt af. Jeg var i dårlig humør hele tiden. Mm. Øhm, Hvorfor var du i dårlig humør? Det var jo, fordi jeg ikke havde noget energi, og jeg havde ikke noget, jeg havde ikke lyst til at være sammen med nogen, og jeg havde ikke lyst til at... Altså, det var lige meget, hvad for noget tøj, jeg tog på, så var det bare nederen. Mm. Øhm, jeg kiggede mig ikke rigtig i spejlet på det tidspunkt, fordi at... Øh, det havde jeg faktisk ikke rigtig lyst til. Hvordan havde ja. du det, når du så fik kigget dig selv i spejlet? Hvad var det for nogle følelser, du stod med? Jeg tænkte, så tænkte jeg bare, hvordan fanden er du kommet hertil? til mm. Altså, hvorfor passer du ikke på dig selv? Mm. Øhm, men, men, når, du står, når du så står med de tanker, og det har du gjort flere gange, går ud fra, inden du går i gang med vægttabet, ja. hvad er det så, der har fraholdt dig fra at gøre det første gang, du har tanken? Jeg tror, det har været alt for... Jeg tror, jeg, jeg har tænkt, uha, det her projekt, det er alt, det er alt for meget. Mm. Det er altså, for langt, det, det, det for langt ja, væk. det er alt, alt, for meget. Jeg er ikke, jeg er ikke klar til det, det. det. det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Ja, ja, lige præcis. Så jeg har bare tænkt, nå, men, Altså, det, jeg kan ikke gøre noget ved det. Jeg har, mm. ikke, jeg har ikke energien til det. Jeg har ikke... Øh... overskud Ja, ja. Og, og, og så er det også bare mega uoverskueligt. Mm. Altså som i virkelig uoverskueligt. Hvor skal man starte henne? Hvor skal man slutte henne? Hvor skal man, hvad skal man gå i gang med først? Og, mm. øh, så jeg tror bare, at du ved, jeg havde på en eller anden måde givet op ja. på forhånd. Ja. Øh, jeg tænkte, men jeg kommer aldrig ud af den her alligevel. Altså, Ej, så, så kan det også bare så være, være skideligt meget. Ja. Hvad er, når man så op med, når man står med den tanke, hvor man siger, så kan det også bare være lige meget. Går man så helt over i den modsatte grøft igen og tænker, så kan man så godt bare spise og hygge sig og give den gas. Altså bliver det værre derfra, eller, eller hvad, hvad er, lad os sige, hvad er reaktionen på de her tanker, når du så giver slip på det og siger, så kan det også være lige meget? Jamen det er jo, det, det var jo at gå ud og spise noget mad. Så det er sådan en trøste spise ting? Ja, ja okay. det er det. Ja. Øhm, jeg, har altid, jeg har altid haft snak ved hånden, og øh, fordi netop de der tanker der, ja. øh, Nå, men så kan jeg lige så godt bare lige spise lidt mad. Det gør mig alligevel lige glad i fem minutter. Men du ved, der, det er meget normalt, det her med, at mennesker har sådan en, eller mange har i hvert fald en tendens til cementen, at, at vi stress spiser, eller også at vi spiser, eller også spiser vi, når vi er trætte, mm. øhm, eller også spiser vi, når, når vi keder os, for eksempel. Øhm, jeg har for mit vedkommende, så jeg stress spiser. Hvis mm. jeg stresser, så, så kan jeg godt lide at spise et eller andet, så, det, som om så får det mig til at slappe af. Og det er sådan en ting, jeg skal tænke over. Det er mit, ja. det er mit tankemønster, i det her, hvor jeg bliver nødt til at være klar over, at det er det, jeg gør, før jeg kan gøre noget ved det. Mm. Så var du klar over dengang, at det var trøst at Eller var det bare en respons? Jeg tror bare, det var en respons. Jeg var egentlig ikke sådan klar over, at, at, det var min, hvad kan man sige, min faldgruppe øhm, på det tidspunkt. Hvornår gik det op for dig, at det var det, du gjorde? Er det først, meget, er det først kommet meget senere? Det er først kommet meget senere, faktisk. Mm, okay. øhm, fordi jeg jo, ja, ikke nok med, at man jo har tabt sig alle de her kilo, men man er jo også i en proces med sig selv, og øh, lære sig selv at kende på en lidt anden måde. Mm. Um, altså undervejs i vægttabet tænker ja. ja, og jeg tror, at altså jeg har brugt rigtig meget tid på også at finde ud af, hvorfor hvorfor var det? Hvorfor var det, at der kom alle de her kilo på? Hvad var det, der ligesom gjorde det? Hvad er det, jeg skal passe på med? Hvad er det, jeg skal øh, tænke over øh, altid? Og det er, det er 100% trøstespisning, og så er det, når jeg... Hvis jeg er rigtig koncentreret, for eksempel når jeg er på arbejde, ja. øhm, så er det bare ligesom om, jeg koncentrerer mig bedre med noget i munden. Mm. Og det kan være alt fra lagrisser til tyggemie til... Jeg skal bare have et eller andet at tygge på. Men, men tror du, det er en vanesag? Eller, eller, altså, fordi det virker godt mere som om, det er sådan et vanemønster, du har fået udviklet over tid, at du skal have et eller andet... Ja, øh, ligesom en ryger, for eksempel. Ja, sådan nogle realfixeringsting, ikke? Det kan godt være, at det er sådan en... Øh, Ja, måske. Men men hvordan har du så ændret det, fordi du jeg kunne ikke forestille mig at du stadigvæk bliver køre totalt igennem <laughs> på de her snackshow. Altså det ville være det ville være vildt. nok, hvis du så stadig havde tabt dig så meget at du stadigvæk ja. kører igennem på snacks ja, så, så så hvordan ændrede du det mønster for dig selv? Jamen det jeg pakkede det egentlig bare væk tror mm. jeg. Øhm, og jeg udskiftede det med nogle andre ting. Ja. Øhm, det kan være øh, nogle øh, hvad hedder de der øh, lagerol? altså ja. dem kan jeg godt øh, hvis jeg er sådan rigtig uh, nu skal bruge øh, så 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 dem jeg går til eller også så er det tykker mig men jeg tror også vi altså, vi, vi har brugt meget eller tid mine eller eller din mellemmåltid er ja, ja. Amen, vi har også lad os sige, jeg bruger meget tid med mine klienter inklusive også med dig øh, på at få folk til at forstå det her med at det behøver ikke være alt eller ingenting mm -hmm. øhm, og netop det du gør her med at finde de her små alternativer og små løsninger der kan bevirke at du kan blive ved med dit vægttab mm. det er jo det er jo årsagen til at man når i, nu vil jeg ikke sige i mål, for jeg havde at sige mål, det er altid i delmål, fordi der ja. er altid et, et, nyt delmål, der er aldrig et færdigt mål. Mm. Men, men det er årsagen til, at man når de her delmål undervejs og ikke falder fuldstændig i, det er, at du ikke begrænser dig selv for meget. Kan du huske det romkugle eksempel, jeg plejer at bruge, hvor jeg siger, hellere at spise en romkugle om onsdagen, end at spise 10 ja. om søndagen med dårlig ja. samvittighed? Ja. Det er lidt samme princip. Spis den ene romkul om onsdagen med god samvittighed. Mm. Find en balance, så du ikke falder i at spise 10 om søndagen. Og det er jo det samme, du gør med de her lækker roller. Altså spis en, tage en lille smule. Det er ja. fint. Og det er kun, altså det er, når, når sådan jeg er kommet dertil, hvor det virkelig er, når jeg virkelig har, ej, nu skal jeg bare have et eller andet. Altså, jeg kan ikke, nu kan jeg, jeg kan ikke komme videre, mindre jeg lige får et eller andet. Ja, men et eller andet er også fint en gang imellem. Ja, det er heldigvis um, ikke hver dag. Men okay, så Nå. du går i gang med det her vægtab i hvert fald, mm. hvis vi lige skal skrue den en lille smule tilbage. Ja. Du går i gang med det her vægtab, da du finder ud af, at nu, nu er det simpelthen nok, og nu er du træt af det, du ser i spejlet. Faktisk var det min søster. Nå, ej, det blev du nødt til at fortælle mig. Hvad ja. var det med mine søster? Jamen det er fordi at øhm, hun, øh, hun ringede. Jeg tror det har været omkring noget, det har været om sommeren. Øhm, så ringede hun, og spurgte om jeg ville med i, vi har sådan en øh, friluftsbade i Vider øhm, og mig og Kasper vi ville med. Og så sagde jeg bare blank mig. Okay. Øhm, og det var simpelthen fordi jeg havde, jeg havde ikke lyst til at vise mig i badetøj. Nej. Øhm, og jeg tænkte ikke så meget over det lige, da i situationen, men da hun så skrev til, hun skrev så til mig nogle dage efter, tror jeg det var, øh, at øh, jamen, Kasper vil jo gerne. Mm. Og der gik det bare op for mig, okay, flot med det. Du begrænser din egen Altså din egen søn, fordi du har det dårligt med dig selv. Ja. Og sådan skal det bare ikke være. Altså, det var jo, det, så du siger, at det var, var en din søster, men hvis vi skærer det helt ned, så var det jo faktisk en Kasper. Det var det faktisk, ja. ja. Øhm, og når jeg kigger tilbage nu, så har der bare været rigtig mange ting, hvor jeg faktisk har sagt, altså hvor jeg har begrænset ham i at være, være med til alle mulige sjove ting. Mm. Fordi jeg faktisk ikke har haft lyst til at, at vise mig nogle steder. Så fundamentet i dit vægttab det bunder vel egentlig i, at du gerne vil være en, bedre mor til Kasper? Altså et eller andet sted yeah. kan man sige, at du vil gerne. Selvfølgelig vil du gerne gøre det for dig selv også. Der mm. var meget nogle ting, du var utilfreds med, mm -hmm. men det, der egentlig fik dig i gang og fik dig ud over kanten, det var at kunne være en bedre mor for din søn. Ja. Det synes være jeg var super fint. Ja, lige præcis. Altså, og så han ikke går glip af noget. Han skal jo ikke gå glip af ting, fordi han har en tyk mor. Nej, altså. Det er klart. Men altså, jeg synes jo, det var jo kongefedt nu. For dem af jer, der ikke ved det derude, så da vi lavede her, da corona brød fri, der startede jeg jo noget, der hedder det der hashtag FOX, og der var du stadig klient hos mig. Ja. Og der begyndte jeg at lave live hjemmetræninger på Instagram, og der var både du og Kasper jo altså med hver gang ja. og lavede endda jeres egne hjemmetræninger. <laughs> og jeg fik videoer af dig og Kasper, der står i stuen og laver hjemmetræninger. Jeg synes simpelthen, det var så fedt. Men jeg tænker også... Har, der været, har det været en udfordring, fordi du, du, er alene mor med en, en ung dreng med Down syndrom. Du er igennem et større vægttab, en omlægning af dit liv, fordi det er, det er jo et nyt liv, man lige pludselig bevæger sig ind i. Ja. Så har der været nogle udfordringer på den front? Altså nu, Kasper har virket utrolig støttende, men der må der også have været et eller andet, hvor du tænker, at det her, det er sgu svært. For du er ikke kun ansvarlig over for dig selv, jo. Nej, altså... Øhm, jeg ved ikke, om det har været deciderede udfordringer, men, men, men jeg har haft meget, jeg har faktisk haft en lille smule sådan dårlig samvittighed, øhm, fordi jeg har haft rigtig meget fokus på kost, haft rigtig meget fokus på min træning, øhm, og det er ikke noget, jeg sådan har været vant til. Øhm, det, det synes jeg faktisk har været lidt svært. Så, så dårlig samvittighed i form af... I, I, form af, at jeg måske ikke har været 100% til stede. Okay. Øhm, for Kasper, eller hvad Ja. Yeah. Men du tror ikke, han har kunne mærke, at hans mor er gladere og, og mere energisk? Øh, fordi oh. altså, jeg ved da med 100% sikkerhed, at det var sådan nogle ting, jeg lød mærke til som barn med min mor, at jeg, ja. fangede, jeg fangede med det samme, hvis hun var ked af det. Også ja. selvom hun ikke prøvede på at vise det. Eller Også selvom hun prøvede på ikke at vise det, hedder det. Ja. Æm, hvor når hun var glad og energisk og sådan noget, så var det meget tydeligt. Og så var det sgu lige meget om, vi var ude og køre en tur i hendes gamle folkevogn, eller om vi sad foran fjernsynet og spiste slik og så film. Altså jeg vil faktisk hellere køre en tur i hendes gamle folkevogn. Ja. Men Æm, det tror jeg også men jeg tror også, han altså, han virker selv meget gladere. Jeg tror han synes hans mor pisse sej nu. Hvis jeg skal ja, det, helt det, det, det tror jeg faktisk også. Han nu han jo meget han ja, de er de jo de der down børn der, ikke? Mm. De er jo fuld af kærlighed og helt fuld vildt. af positivitet. Altså de tror jo at hele verden er den verdens bedste. Altså, der er jo ikke <laughs> noget der <er> galt. vel? <laughs> øh, og han er helt sikkert min største støtte når det kommer til at banke ind i hovedet på mig, at jeg er sej et eller andet ja, sted. Ja, ja. Øhm, så Fedt. Ja. ja, okay. Så du kommer i gang med dit vægttab. Nu ja. hopper vi skridtet videre. Ja. Nu er du i gang med vægttabet. Ja. Du er i gang med at følge en kostplan. Mm -hmm. Du er i gang med at lære, hvordan du kan afvige fra en kostplan. Mm -hmm. For det er også ret relevant. Hvad er undervejs i det her forløb? Hvad har, hvad har, nu, nu, vi kommer lige tilbage til det med udfordringerne. Hvad har været det sværeste? Er det primært træning eller kosten, der er svært for til at, at, passe ind? Eller hvad, lad os sige, hvad, hvad gennemgår man i sådan, et, i sådan et forløb? Altså det sværeste for mig, det har helt sikkert været kosten. Ja. Øhm, men mere, ikke så meget at få det, altså at spise det og sådan noget. Det, det er fint nok, jeg elsker mad, så det, men, men, men det der med at få det, få det lavet og få det ind i din hverdag, Øhm, altså Jeg står op klokken kvart i fem om morgenen mm. Og så laver jeg ellers min, De der 12 bøtter Jeg jo har med på arbejde øhm, Og hvis jeg ikke har lavet min mad I forvejen Altså hvis jeg ikke får food prepped Eller et eller andet så, så kan jeg godt blive sådan helt Men du har 12 bøtter med på arbejde Hvorfor har du 12 bøtter med, par? Så mange måltider har jeg ikke givet der med det. Hvor kommer de der ekstra seks, syv bøtter faktisk fra? Hvor kommer men det er de fra? Fordi man, det er fordi, man skal ikke blande. Okay, nej, no, på den Ej, hold kæd, Så du deler alt maden op i forskellige bøtter? Ej, okay, det er jo også... Det vil jeg godt lige sige til dem, der lytter med derude. Det er, sådan lidt, det er lidt ekstremt i forhold til, hvad man normalt gør. Du, du food 12 bøtter. Nej. Det er fordi, men det er jo fordi... salaten må ikke røre... Øh, du den røde peber? Eller? <laughs> Nej, selvfølgelig er mine er jo samlet og sådan noget, ja. men så skal jeg lige have... Øh, så er der lige lidt, øh, lidt pålæg og lidt rubrød der. Så skal jeg have min mellemmåltid, så skal jeg have min bøtte med peanut butter, så skal jeg have min bøtte med mit, øh, pulver... Øh, Proteinpulver? Proteinpulver, ja. Også min altså min morgenmad, så har jeg min skyr i den ene bøtte, og min frugt og sådan noget i den anden bøtte, og så blander jeg det sammen, når jeg kommer ud på arbejdet. Ah, okay. Nå, så du har, du har selvfølgelig også morgenmaden med på? Ja, jeg okay. har morgenmad, mellem, mit ene mellemmåltid, frokost, og nogle gange, hvis jeg skal op og træne lige efter arbejde, så har jeg også mit andet mellemmåltid med. Ja, okay. Så det er, Færre faktisk, det er faktisk, så... faktisk næsten hele min dag, jeg har med på arbejde, ikke? Du har hele dagen med på arbejde? Ja. ja. <laughs> du har du har ikke aftensmad? Har du aftensmad med på arbejde? Ah, nej, det ikke Nå, okay. Godt nok. Godt nok. Okay, jamen så, så maden har været en udfordring. Er det ja. sådan tiden i at preppe maden, ja. er det at få den spist eller øhm, hvad kan det, det er være? Tid, det er helt sikkert og tiden til at få det preppet. Ja. Det synes jeg også, fordi jeg er lidt øhm, jeg er lidt weird. Mm, mm. Det blev noget at uddybe. <laughs> jeg, jeg er jo ikke så glad for øh, hvis der er mad der har stået i køleskabet for lang tid. Nej, så er det svært at food prep, hvis ikke man er glad for det. Ja så det har, været, det har helt sikkert været min store udfordring, det der med, at på tredje dagen, at jeg så spiser noget, jeg har lavet for to dage siden. Ja. Det kan jeg godt have lidt svært med. Det er i hvert fald en ting, man skal vende sig til. Men for, ja. altså for dem, der ikke bryder sig om det. Jeg er også mere til det her med at spise maden, når den er lavet med det samme. Ja. Øhm, men jeg har så også den fordel, at jeg kan bare jeg kan lave maden hver dag, ja. hvis jeg vil det. Ikke? Ja, der har ja. jeg ligesom været nødt til at tænke lidt anderledes. Så der har ja. jeg bare været nødt til at æde i det, altså, hvad hedder det, bide i det sure æble. Øh, det, ja. fordi jeg har simpelthen ikke tid til at stå og lave, du ved... Nej. Og det har jeg bare ikke. Men man kan jo så sige, at en af de ting, som du også lærte undervejs, var blandt andet også det her med, hvordan du selv kan administrere og afvige. Uh, og mm. det er jo det her med at tracke maden gennem apps og sådan noget. Også hvis man glemmer sin frokost eller andet. Hvad ja. pokker, gør man så, ikke? Og, ja. Og, og, det er jo det her med, at jamen, så downloader man en app. Det kan være MyFitnessPal eller mm, LifeSum, eller nok. et eller andet. Og der kan du både scanne den mad, du finder, og du kan taste den ind, så du ved, hvor mange kalorier du får, og ja. så er det egentlig bare at, at følge tallene, og, og sværere behøver det ikke at være. Der, hvor issueet opstår, det er, hvis man ikke har overskud til at lave mad, ja. og man ikke har overskud til at tracke sin mad, ja. så skyder man sgu sådan lidt i blinde, indtil, øh, indtil man finder ud af, at det går ikke det her. Der vil altid være en læringsperiode, som jeg også siger til alle mine klienter, hvor jeg siger, i, en, i en længere periode, der bliver du nødt til at veje og måle, indtil du finder ud af, okay, det er sådan, det ser ud, når der er 50 gram havregryn. Ja. Og så på et eller andet tidspunkt, så behøver du ikke at veje det længere. Mm -hmm. Men det tager altså lige lidt længere. Det tager rigtig lang tid. Altså jeg vejer stadigvæk min mad. Jeg gjorde det i to år, før jeg droppede altså... madvægten. Ikke? Altså, så. Ja. Men du kan godt droppe madvægten på et tidspunkt, når du føler dig tilpas. Og mm. siger nu, nu ved jeg sgu nogenlunde, hvor meget der er her, jeg ved nogenlunde, hvor meget der er der, så ja. behøver jeg ikke at veje det længere. Og det er mm. lidt det, der er pointen med at kunne overgå til en livsstil. Du skal helst gerne væk fra madvægten, jo. Ja. vel som du skal væk fra badvægten på et tidspunkt. Den er også ret relevant med det. <laughs> fordi, øh, fordi den skal heller ikke styre ens liv, jo. Nej. Men, øh, men maden, det har simpelthen været den største udfordring, øh, og det føler jeg egentlig også lidt der for alle. Det er ja. også det, jeg hører. Det er sådan lidt konsensus for folk, at det altid er maden. Men jeg synes så også til gengæld, at øh, der bliver gjort der bliver gjort hvad vi kan for at at maden stadigvæk skal være interessant. Det synes jeg bestemt. Du har i hvert fald fået du har fået lidt forskelligt. Hvad var din favorit? Altså fa favorit af de opskrifter du har nu, kunne jeg forestille mig, ikke? At du bruger mange af de forskellige, ikke? Eh, øh, jo, til aften, jo, altså min frokost er de sådan rimelig... bum bum bum. Meget det samme, ikke? Jo, ja. fordi det skal gå lidt stærkt og mm. Jamen, vi har nogle måltider, der altid er meget det samme min morgenmad. Også min morgenmad er for eksempel, er ja. det er altid skyr mm. med, med frugt. Ja. Og så i weekenden, så kan jeg godt lave nogle af de andre, for der har jeg lidt mere tid, og så hygger jeg lidt med Kasper, og så laver vi lidt pandekær og sådan noget, ikke? <laughs> øhm, men, men jeg tror... Altså, er det tortillapizzaen? Er, det ikke, er det ikke en favorit <laughs> eller noget? Mm, nej, jeg tror faktisk... Eller jo, det er det <laughs> Men der er så meget lækkert jo. Det er svært sådan at have en favorit, jeg kan også godt lide uh, chili con carne, for eksempel. Ja. Men, se, det, men det er sådan en sjov ting, for jeg siger pizza, du siger chili con carne, og folk, ja. er så sidder og lytter og tænker, skal man ikke spise riskylling og broccoli seks ja. gange om dagen, når man skal tabe ja, det er, sig skal sig på man den overhovedet måde? ikke. Slet ikke. På ingen ah. måde. Jeg tror, de mennesker, der spiser riskylling og broccoli... Jo, jeg har altid sagt, hvis jeg tager en person, så tager en person, der skal tabe sig, og det er en person, der er overvægtig. Det kan være en, der er svært overvægtig, for eksempel. Uh, og den her person er vant til at spise på en bestemt måde, og der er jeg lidt is ind her, eller der rører lidt pizza ind der, og lidt blandt ja. ind her. Og så siger nej, nu fjerner vi alt det her, du er vant til, og så giver vi dig ris, kylling og broccoli seks gange om dagen. Ja. Jeg lover dig selv. Altså, seks dage senere, <laughs> så, så står der en person ude foran min dør med to fuckfinger højt op i vejret og råber, fuck you, ja. Og jeg bare hoppet af på alt, hvad der har kost, og hoppet helt over i den anden vejbane, og nu ja, har jeg... Nu, nu har jeg, McDonald's ja, lige præcis. Og, nu har ja. jeg spist et stykke kage, kan spise hele pladen. Nu har jeg punkteret et bildæk, jeg skal godt punktere alle fire dæk, så nu ja. kører min bil ingen vejen. Um, det, det, det er virkelig, jeg tror bare, de rører helt over en anden bold. Så jeg, kan, jeg har aldrig kunne se idéen i det der. Mm -hmm. Hvis jeg skal tage en person og sige, nu får vi stille og ordentligt faded over i en, en normal kost, men hvor vi er lidt mere i kontrol, jamen så lad være med at spise to bøtter Ben Jerry's om ugen. Spis en bøt yeah. Ben Jerry's. Altså så skru lidt ned for de ting, du godt kan lide, indtil du kommer ind i en fin rytme og en god balance. Yeah. Og det er det også derfor, også der, vigtigt. det er derfor, der skal være plads til uh, chili con carne, eller hjemlød pizza, eller uh, pizza snegle, eller hjemlød uh, pøkker, Ja, det er eller, god. godt uh, uh, den er, det, er, er god, ja. Men den satte jeg også på, fordi jeg tænkte, det skulle være familievenlig mad. Ja. Så det skulle være noget, Kasper også havde mulighed for at, kunne, at få lov til at stå og hygge Han sig Han elsker jeg laver en lidt anden version til ham, fordi min er der jo ikke rigtig så meget... der er jo faktisk ikke noget protein. i, Der er bare ost. Ja, det er bare ost. Men Kasper, han får alt muligt lækkert i det der. Ja, ja. Og det er fantastisk. Men det er jo også et vigtigt element. Hvis jeg lavede mad kun tilpasset dig, og der mm. ikke var noget mad på planen, hvor Kasper kunne være med, mm. så ville det heller ikke være noget, I kunne blive ved med. Nej. Fordi så skal du stå og lave mad til... Altså, du skal lave forskellig mad hver evig eneste dag, hvis Kasper ikke kan med på noget af det. Ja. Og budgetmæssigt, der er det et helvede. Der er det det. Og tidsmæssigt, ja. der er det et helvede. Ja. Og også bare den her øh, hyggen, mm. at jeg kunne sidde og spise et måltid mad med, med din søn, den forsvinder også lidt, når ikke man spiser det samme der er altså et eller andet, og det kan jeg også godt se på ham. Altså han, nogle dage er der jo selvfølgelig dage, hvor jeg spiser noget andet, end hvad han gør, fordi jeg synes ikke, at han skal, han skal ikke sige nej til hvis han har lyst til pasta med kødsårs, så skal han have lov til at have pasta med kødsovs. Ja, så øh, altså sådan er, nogle, der er jo nogle gængse ting, som jeg jo ikke har på min plan, men som jeg ikke synes, at han skal leve uden. Fordi men, du han har kan, jo, men det. du kan jo godt få pasta med kødsovs. Kan jeg det? Vi? Det kan du da sagtens. Nå. Skal du have pasta med øh, kødsovs? Det, det vil jeg da gerne. Så have. får du bare pasta med kødsovs, uh -huh. det er ikke ikke problem. Du tager to sekunder, så har du pasta med kødsovs. Nej. <laughs> <laughs> det er jo det gode ved dig jo. Ja, det kan du sagtens. Ja, det, det vil altid være behovreguleret fra dag til dag. Du siger bare til, ja. hvis du vil have pasta med eller hvad det så kan vi også have fundet ud af det. Uh, ja, den var også god. Ja, du sagde godt noget om, du savnede noget flødesovs, eller sådan, synes jeg, du sagde. For... Ej, den, yep. den der lyd i en mikrofon, den lyder ikke god. Nej, det? <laughs> mm. <laughs> det? skal vi nok finde ud af. Det er ikke noget problem. men, Ej, det... men, øh, er ja, noget familievenlig mad, og det er i hvert fald relevant for forløb, ja. for at komme igennem. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Jeg kunne godt tænke mig at læse en, øh, en besked, som du har skrevet ind i systemet her den, øh, den 2. november. Wow. Og jeg synes den er en fantastisk besked. Det var også en vild dag. <laughs> det, det var det. Det var det faktisk. Men jeg overvejer lidt, fordi øhm, nu er det jo dig, jeg har inviteret ind i systemet mm. eller i systemet her skal yeah. til. inviteret dig ind i podcasten, ikke? Mm. Vil du have noget imod at læse den her besked? Fordi så vender jeg bare lige computeren om her yes. og så får du lov til at læse den. Jeg har nemlig fundet den her. Hello og den står lige her. Så ladies and gents, det her det var øh, den 2. november, da Mette hun... Øh, Mette, vil du læse den? Læs, nej, læs, den med det. Læs den med det. <laughs> det her det er den 2. november, da Mette hun rammer øh, et kæmpe, kæmpe delmål. Så Mette, take the stage. <clears throat> Jamen, øh, puha, det var en vild dag. Nå, den kommer jeg. Den her opdatering glemmer jeg aldrig, tror jeg. Den 2. i 11. nåede jeg det langsigtede mål, jeg satte mig for. Jeg satte mig selv for, for to år siden da jeg besluttede mig for at tabe mig. Den her dag er den vildeste dag, næste efter jeg fødte min søn. Jeg sidder helt med tårer i øjnene, for det er så sindssygt. Jeg troede aldrig, jeg skulle nå det mål, men jeg gjorde det fandme. Jeg føler mig som den sejeste kvinde i verden, og en følelse af, at jeg kan klare alt. Den følelse har jeg kun haft én gang før, og det var da jeg endelig kunne sige hej til min søn efter 34 timers fødsel. Du aner ikke, hvad det her betyder, det er der ingen, der gør. Men jeg er gået fra at veje 110 kilo, kilo til at veje 65,2. Jeg tror godt, at jeg må klappe mig selv på skulderen og sige, det er fandme godt gået. Fuck, du er sej med det. Det fedeste ved det her er, at jeg faktisk har en på sidelinjen, der forstår mig, og forstår, hvad denne rejse har kostet mig af sved, tårer og vilje. Jeg er så glad og pissestolt, og jeg håber også, at du er det. Og jeg er slet ikke færdig endnu nu skal jeg finde mig et nyt langsigtet mål. Og det skal du hjælpe mig med. Kosten i denne her uge er gået, som den skulle. <laughs> <laughs> der er dog, vi skal lige have en kæmpe klapsalve på det der. Og den kan du godt fyre helt op for. Det, er, det er. Tøjøjde. Ja, ja, ja. Jeg, kan også, jeg kan også se, at du sad, og blev lidt, uh, du så, så lidt tårer i øjnene på ja, den der. det var, også, det var en stor dag, den der Mette, dag, det jo. var så fantastisk, den her opdatering. Jeg, altså, du drømmer ikke om, hvor mange gange jeg faktisk har læst den her opdatering. Er det jeg har faktisk læst den rigtig mange gange. Det ja. var sådan en, uh, det var en rigtig føler, da jeg læste den her. Og jeg tror også, at jeg sad og læste den højt for min kæreste, der sad jeg skulle faktisk også med en lille, lille halv tårer i øjnene. Ja, um, det er også vildt. Jeg, kunne jeg, være, jeg har fået den der følelse. Jamen, jeg, for, jeg sidder for kuldegysninger, når du læser den op, og jeg også, da du lavede den her, jeg kunne mærke, eller jeg kunne, sådan, jeg kunne mærke, hvad du skrev gennem skærmen, da du mm. skrev det her. Jeg sad, i blev virkelig påvirket af det her, da du skrev det. Um, det var meget tydeligt, hvor meget det betød for dig, og hvor meget det generelt stadigvæk betyder for dig. Du, Hele. altså, hver gang der bare er et lille udsving i den forkerte retning, så er du pisse nervøs for, at du ender op der, hvor du startede. Hvad, hvad snakker du? Du vejede 110 kilo. Hvordan kan du nogensinde tro, at du ender op der, hvor du startede igen? Ikke? Altså, ej, uha, uh nu er det, nu er det gået galt. Prøv at se, Bille, jeg ser alt for blød ud. kan du huske, prøv? Vi havde jo, vi havde jo en, kan du huske den episode, hvor du sagde til mig, at du, du følte dig væsket, og kroppen den rykkede sig ikke, og nu, var, nu gik det den modsatte vej. Ja, det var under corona. Ja, og mm -hmm. kan du huske, hvad mit råd var til dig? Ja. Ja, hvad var rådet? Det var med det? Gå ned og køb noget matadormix. Ja. Du skal spise, du skal, og du skal spise det hele. Du skal spise en hel pose matadormix. Og det skal være en af de store poser. Yes, det var rådet. Og jeg tænkte bare, What the fuck? <laughs> Mette, hun havde simpelthen, hun er nået til et punkt, hvor hendes krop havde, øh, havde stoppet med at tabe sig. Den ville ikke noget, og den var bare sådan gået stå på samme plateau. Og, øh, og, så hævde jeg sådan et af de der gamle tricks ind, som vi brugte fra, øh, det var for den gamle bodybuilder verden, der stillede op ja. til mindst fysik og sådan noget, men når man var helt lignet ned, og kroppen bare var gået i stå, og den havde brug for et spark, så gjorde man det, og du var ret langt nede på det, så man ja, snakkede om blod over på maven og sådan noget. Ja. Øh, så det, man gjorde dengang, det var, at man, så tog vi øh, kilo blandt selvslæg, og så kørte man hele lortet indenbords, og så lå man der i sengen om aftenen og kogte, som om man havde influenza. Ja, tak. Og svedte igennem lanerne, og jeg ved ikke hvad, fordi ens krop virkelig bare reagerede på det her chok, den havde fået. Den bliver næsten syg af ja, det jo. Ja, det. Men, det, der så sker dagen efter, hvad skete der dagen efter? Hvad stod du op til jamen, det efter? jamen, jeg vågnede jo op til min gamle krop. <laughs> til blod over op af maven <laughs> og totalt uh, ja, og, <laughs> Ja, og altså, det som jeg var vant til at kigge, se. Altså. Præcis. Og, det, og lad så. os sige, det, det, er... Det er en sjov ting, ikke? fordi de fleste mennesker vil jo tænke, det er jo fuldstændig modsat af, hvad man skal gøre. Hvis du står i en situation, hvor du ikke taber dig, så skal du spise færre kalorier. Så skal ja. du blive ved med at spise færre kalorier, indtil vægten rykker sig igen. Men nogle gange, så er det altså bare sådan, at du er så langt nede, at din krop har brug for et ordentligt spark i røven, ja. før den kommer i gang igen. Og det er jo, det er jo ligesom et maskineri. Ja. Den skal lige have et spark. Så det virkede også... Du sagde også, at mig, måtte du svide igennem to gange langt, eller sådan den aften. <laughs> ja, og, og, og måtte op og skifte langt på gangen. Ja, du havde det så... Du, ja. Men du, du får sådan en influenza-lignende tilstand. Ja. Men det virkede, og du kom videre... Og vi rykkede os videre i processen. Og der er ikke nogen tvivl om, at du kommer ikke tilbage til der, hvor du startede. Det, så altså, det kommer ikke til at ske. Jeg giver Nej, dig simpelthen ikke lov, altså, jeg giver dig det ikke lov til det. Man er jo altid lidt nervøs, ikke? Jamen, hvad? Okay. Et, en, en ting, jeg hører tit, det er fra folk, der har været, øh, været overvægtige, som så har tabt sig rigtig meget. De, øh, nu har jeg flere klienter i systemet, der har den opfattelse, at selvom de har tabt så meget, så ser de stadigvæk den samme person <laughs> De ser stadigvæk den samme person i spejlet, de tænker stadigvæk, at de er den samme person, ja. de tænker stadigvæk, at de har de samme kilo. Mm. Altså, sådan indvendigt er de stadigvæk den, den, den tykke udgave ja. af dem selv, selvom de ikke er det længere. Det er meget normalt, tror jeg. Sådan har jeg udgave. det også. Sådan har du det også? Ik ikke så meget mere. Jeg er endelig begyndt at rent faktisk øh, tro på det, jeg ser i spejlet. Øh, men det er først noget, der er kommet nu. Det, sådan inden for de sidste Ja, halve år og sådan. Den krop, du har nu, mm. der hvor du er nået til nu, mm. har du haft en periode, hvor du har tænkt, det her det er midlertidigt, og jeg kommer tilbage til det andet, jeg var igen? Altså, fordi hvis den, hvis den, hvis den anden person, nu vælger at kalde den anden person, for det var en mm. anden person, mm. den anden person, du var, da du vejede 110 kilo, mm. hvis det er den, du opfatter dig selv som værende, stadigvæk, det gør mm. du så ikke nu, men det gjorde du. Ja. Har du så haft den tanke om, at der hvor du er nu, at det er den midlertidige udgave af dig selv, og at du vender retur igen? eller har det... Nej, nej. sådan har, har jeg det. faktisk aldrig haft det. Men, men jeg har haft det rigtigt... Altså, det har været svært for mig at gå fra at være den tykke til at være den tynde. Mm. Eller hvad man siger. Øhm, og det har også været svært for mig rent faktisk at tro på, hvad folk de siger, når de kigger på mig. Hvad siger de? De siger, du ser jo skide godt ud og sådan noget. Øh, ja... Ja. Men jeg tror jo ikke rigtig på det, vel? Altså, fordi jeg ser jo... En, jeg, jeg så, nu er jeg jo egentlig noget... Yes, det er at være der, hvor, hvor jeg rent faktisk ser det, som andre ser, ikke? Mm. Men, men jeg tror jo ikke på dem. jeg ser jo ikke det, de... Jeg så jo ikke det, de så. Jeg så jo hende der... Hun tykker, det var også derfor, jeg gik fuldstændig i panik. Ja, da det lige pludselig rykkede Ja, da min krop lige pludselig blev sådan... Du ved, flappet og sådan noget. Ja, altså. men det er jo, men se, men flappet du, altså er jo, øh, du er jo helt du, du er et helt andet sted nu end da, yeah. end, end da du startede. Men jeg godt, ja. men lad os sige. Nu du, de her komplimenter du får. <coughs> mm. Der må også komme nogle komplimenter fra mændene, tænker jeg. Ja, det gør det. Og du nu siger du selv, du har været du har du har været vant til at være sådan lidt overvægtig mere eller mindre hele dit liv, mm. så det her det er jo et second life for you. Det er jo sådan det er jo, det er lidt et nyt liv der lige pludselig er opstået nu her. Ja. Yeah. Så hvad sker der med alle de mænd der? Er der, nogen, der, er der noget interessant? Sker der noget på den front, hey, der, der er anderledes end hvad der har været før? Får du ikke nogle komplimenter? Jo, det gør jeg da. Noget mere opmærksomhed? Jo, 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 jo. det gør jeg. Og jeg er ikke så god til det. Nej, fordi du er ikke vant til det? Nej. nej. Jeg ved ikke rigtig helt, hvordan jeg skal... Det var sådan, hvis jeg får et kompliment, for eksempel, at jeg er op at træne eller et eller andet, mm. øh, så er det bare sådan, øh, tak. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige, eller jeg bliver helt generet, og nej, Yeah. So. <laughs> du kan også godt se, at jeg ja, ja, ja. du jeg Du sidder og bliver lidt rød i hovedet <laughs> nu. Vi tager, vi tager lige nu. Vi tager lige sådan en, hvor du lige kan køle ned en gang. Og så, der du så... Øh, så sætter vi lige en... Øh, vi sætter lige det der formbillede ind af Mette på YouTube-videoen. Så dem af jer, der sidder derude og lytter med nu her øh, på podcasten, så inde på YouTube'en, der kan I se billedet af Mette fra øh, før og efter. Øh, det ligger simpelthen på selve videoen. Øh, og jeg sidder og kigger på det øh, her. Faktisk på computeren kan jeg finde frem også, hvor jeg har det her. Og... Øh, ja, eminent stor forskel. Og det er klart, det er to vidt forskellige personer. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Kender han er lidt mindre røde nu? Ej, nu bliver de røde igen, bare ved at ja, sige det. Jo. Altså. ja, så det. Kan, Vi kan lige så godt bare komme videre, fordi sådan... Vi, vi hopper videre i processen. det går nok. Godt, så... Øh, hvad med træningen? Ja, fordi, hvad med træning? fordi nu, jeg var nede og træne med, jeg ved ikke om du så det, men uh, James Thomas, hvor jeg, hvor jeg, var mm -hmm. nede i fitnesscenteret ja, og trænede vesten, med ja, 20 kilo ekstra vægt er det og sådan vildt, ikke? noget. Helt vildt. Altså vanvittig følelse og, og, kæmpe ære og respekt til dem, der beskæftiger sig, eller kaster sig ud i et større vægttab som har så mange kilo på kroppen. For bare sådan noget ja. som at sætte sig ned, eller bevæge sig imellem øvelserne. Mm. Bare det i sig selv var pivhårdt. jeg ja. sådan, kæft, altså, du Man havde næsten ikke lyst til at sætte sig ned, vel? Nej, og det, nej præcis. For så skulle man op igen. Ja. Og bare det der gå, altså bare gå rundt med kiloen, ja. var i sig selv også meget. Hvad havde du, havde du ikke nogen, altså var der ikke nogen skavanker eller noget, du døjede med, som, som du ikke mærker så meget nu? Fordi jeg kan da mærke med det samme. Min nakke, min ryg, min knæ, min fødder. Altså, ja. altså jeg tror, min, øh, min lænd helt sikkert har haft... Øh, det er nok der, jeg har mærket det allermest af min ryg. Mm. Øhm, også lidt mit ene knæ, men det er heldigvis kun det ene. Ja. Øhm, men ellers så har jeg jo ikke... Jeg har jo ikke trænet. Altså, så, jeg har jo ikke tænkt over det. Sådan. Det har jo bare været, når jeg har jo det i ryggen. Jeg har jo ikke, jeg har ikke tænkt over, at det muligvis var fordi, at jeg havde så mange kilo på. Men det har jeg jo fundet ud af nu, at det var jo derfor. Ja. Det var jo derfor, jeg havde ondt i ryggen. Ja, det var de ekstra kilo. Ja, det var de ekstra kilo, og ja. mit knæ og sådan noget. Og det har jeg jo slet ikke nu. Altså, der er ingenting? Nej. Er det helt væk? Ja. Okay, vildt nok. Jeg får lige et lille, nogle gange får jeg lige et lille, øh, en lille reminder i knæet, men, men det er kun, hvis jeg putter lidt for meget kilo på. Og <laughs> <laughs> du er også, du, du vil meget gerne have de der kilo op. Jamen, det var også sjovt jo. Ja. Og jeg Nå. er jo sådan en, jeg kan godt lige, godt lige tage lidt ekstra. Jeg kan godt lige tage, tage, lidt mere. Tag lige en ekstra. <laughs> <laughs> Mette, jeg synes, det er, jeg synes, det er helt fantastisk vildt, så meget du har rykket dig. Og jeg synes, det er vanvittigt at se den udvikling, der også har været mentalt. Jeg, øh, jeg har egentlig ikke så meget mere, vi skal gennemgå i dag. Jeg ved godt, det er en lidt kortere udgave. Men øh, men jeg synes virkelig også, at øh, ja, jeg er sgu stolt af dig. Jeg er stolt af det, du har været igennem. Øh, jeg, er, jeg er sindssygt glad for at se øh, den glæde, det har givet dig. Og øh, jeg sidder stadigvæk og smiler og griner, når jeg falder over de der videoer, at der er Kasper <laughs> inde på din Instagram, hvor I laver, hvor I jeg laver træning. Vi har snart en, en push-up challenge uh, coming up. Yes. Ja, okay. Han er... Øh han har ho hoppet over ind altså, i den. ja det gør han, <laughs> han sagde ej det er fedt, det er ja. godt at høre jamen Mette, vil du være tusind tak fordi du havde lyst til at være med i podcasten i dag og så kunne jeg godt lige tænke mig på falderævet okay. har du noget til dem derude der gerne vil bevæge sig ind i et vægttab, men som måske ikke er nået helt dertil, hvor de kan komme i gang er der et eller andet råd du kan give dem, første skridt eller et eller andet jeg vil nok, mit bedste råd er nok én ting ad gangen mm. øhm få styr på din kost først, og så kan træningen altid komme mm. bagefter. Ja. Og tålmodighed. Tålmodighed, tålmodighed, tålmodighed. Jeg, kan, ikke, jeg tror ikke, jeg kan sige det nok. Altså, det er, du bliver bare nødt til at have tålmodighed, fordi ting tager bare tid. Fantastisk. Jeg kunne ikke være, mere med. Jeg kunne ikke være meget med enig. Altså. Lad være med at tage for meget på, altså, lad være med at tage for meget på tallerkenen altså. på en gang, på en intended, og, ja. øh, og, tålmodighed. Fantastisk. Ja. Tusind okay. tak, fordi du gad at være med i dag, med det. Velkommen.